Jeg synes, det er så fantastisk at få den hjælp, og få vendt sine tanker og handlemønstre og alt det der. Altså, det har, ja, jeg er bare et helt andet sted. Altså, Mm. det har gjort så meget for mig, det her. Øhm, og ja, så det kunne jeg bare håbe for alle. Altså, alle dem, der synes, de kunne have brug for det. Øhm, fordi, ja, altså, dengang jeg startede, der tænkte jeg, ja, min mavefornemmelse sagde, det skal jeg. Eller det kunne jeg godt tænke mig. Og så dengang jeg sendte eller sagde ja til 15.000, så tænkte jeg, men ved du hvad? Og jeg tænkte også, hvad har I mon af uddannelse og sådan noget? Og ved du hvad? Der gik ikke et par dage, så tænkte jeg, det er fuldstændig ligegyldigt. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad I har af uddannelse. I kan bare noget, og pengene, det er i den grad givet godt ud. Altså, det er den bedste gave, jeg har givet mig selv i meget, meget lang tid. Så, så ja, Mm. jeg vil gøre det igen.